Vi møder Mille, som er 7 år gammel, og som sidder alene på sit værelse og tegner. Og hun vil ikke flytte fra sit hus, som hun ellers skal, fordi at hendes forældre skal skilles. Vi bor sammen i sådan et dejligt hus her. Og vi er glade. Vi elsker hinanden rigtig meget. Og hun tegner sig så ind i sin egen opdigtede verden, og derinde møder hun så de figurer, som hun har hørt tale om. Du er flyttemanden! Ejendomsmægleren og flyttemanden og advokaten. Undskyld, men flyttemanden, ved du, hvor jeg finder skillemissen? Au, du har ikke stillet mig spørgsmål! Og hun tror, at de er onde, at de ikke vil hende det godt, fordi de jo ligesom symboliserer forældrenes skilsmisse. Jeg elsker at sælge huset! Jeg sælger huset hele tiden! Men jeg har aldrig selv fundet et hus, jeg kan bo i! Er du så helt alene? Ifølge skilsmisselov paragraf 11 stykke 8, så må du ikke opholde dig uden for dine forældres opsyn. Advokaten! Nemlig. Ja, så hvad laver du her? Hvorfor er du ikke hos dine forældre? Til sidst finder hun så frem til skillemissen, som hun forestiller sig er hendes bedste ven. Skillemiss? Nu er jeg ikke ked af det mere. Her er nøglen. Nu kan du låse døren til dit værelse, så der aldrig nogensinde nogen, der kan komme ind til dig. Er det rigtigt? Men da hun endelig når derind, så viser det sig, at hun savner sin familie og gerne vil tilbage til dem og finder en vis ro i, at situationen er, som den er alligevel. Du er stadig min bedste ven og min bedste storesøster. Og på den måde, så kan vi altid være hinandens, selvom vi bor hver vores sted. Men Silje, vi skal skynde os at pakke, fordi flyttemanden er nu. Vi vil gerne have, at børnene går herfra med selvfølgelig en god oplevelse, hvor de er blevet underholdt. Silje, min kat og mit hus. Min seng. Men også en mulighed for at snakke med deres kammerater om, når man er dine forældre skilt, hvordan havde du det dengang, og når dine forældre ikke skilt, men hvad tænker du, og altså at de får en mulighed for at åbne en snak. Jeg bestemmer jeg, og jeg skal nok blive glad.